Den var ikke vigtig. Er det noget? Den har sådan sin... Ja, den har sin... Ligesom en 6 den har nogle steder, hvor den står åbenbart. Den her, den kan kravle lige så stille op, så jeg. Ja, min plan, den er herfra at køre op til toppen af træstuen. Prøv at se, hvordan den kravler op. Link til verden. Problemet er, at jeg ved bare ikke, hvad der er på den anden side. Jeg kommer op på stuen der. Nu vil jeg prøve noget, Jan. Nu vil jeg køre ned her uden at kigge. Prøv at se, Jan. Den er på vej nu. Nej. Tror du, jeg kan det? Kunne jeg sgu? Nej. Nej, det er umuligt. Nej, men det var da meget fedt for mig. Jeg kan sige, jeg er bange, fordi prøv at se her, den kommer lige ned nu. Sådan. Og så... Det gik lidt værre end forventet. Alternativ pulsen nedstigning. Det har alle mine der også. Ej, det var tæt på, at den havde gjort det. Og nu er der ledninger fremme igen. Og der kom batteri. Der kom lige et batteri, kunne jeg se.